Hvad så? Jamen fan. Det er jeg da glad for at høre. Men det er vel ikke i det? Yes, Real Madrid. De er rigtig ringe. Ja. De vandt 8-2 i dag. Det var ringe. Åh, Bale. Ja. Det er fandme, fandme skidt. Hvad så? Jeg kan køre dig. Har du vundet en giveaway eller et eller andet? Nej, jeg har mødt dig. Bliv ved med det gode arbejde. Jo, tak for det. Det var godt, YouTube. Det er jeg glad for at høre. Hej. Åh, jeg fik chok. Tak for det. Det var til mig. Min ven på mig. Er der noget, I vil sige til dem, der ser med? Nej. Nå. Så er bare, fuck jer, der ser med. Yes. Det var sgu da fucking godt. Hej. Quick. Hvad? You work the man. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad, hvor køber du frøfoder? Vi gør nede ved åkanden. Var det godt? Tak, mand. Lukker i øjnene. Hej, Quick. Yes. Ja, mand. Hvad så? Hej. Han var fandme iskold, han der. Hey, hvad så? Hej. Åh, oh, shit, mand. Det er jo Quick. Det er det faktisk. Vi mødte en valros, mand. Fuck, hvor nice. Fuck dig, Liam. Han er jo en fire, ham der. Ja, det tog fandme ikke særlig lang tid. Hvad så? Det tog ikke særlig lang tid. Det tog 10 minutter. Okay. Ja, hvad fanden er også snart på den? Hej. Er du Real Madrid fan? Du spyttede på mig, mand. Ah. Yeah! Det var en joke, det der. Det var en joke. Jeg mener det ikke. Hvorfor slår du? Fordi... Husk det her billede her. Nå, men det gik da meget hurtigt. Jeg mødte altså en med din stemme lige før, og han havde... Hans cam, det var helt sort. Det er fandme i orden. Han er flot, ikke? Woohoo! Hvad fanden var det? I der faktisk pænder end dig. Hvad så? Er du FCK-fan? Ja. Sej. Ved du hvad? Ved du hvad? Det er jeg ikke. Jeg er også fra Madrid-fan. Real Madrid? Yes! Tak! Ja, fuck Barcelona. Ja. Der fik jeg den alle Barcelona-fans. Fuck, jeg er heldig. Kæft en fag. Liverpool! 3-1! 3-1. Hvad så, Mikkel? Hvordan, Mikkel? Hvordan kan du se? Det er Mikkel Målmand, din bums. Nå! Fuck, du dum. Jamen, jeg kan ikke se. Nej, men hvordan kan jeg det? Hvad så? Er der noget, du vil sige til dem, der sidder med, Mikkel? Nå, jeg er på video. Ja, du bliver sgu filmet. Ja, DJ MDB. DJ MDB in the house. Hvis der er nogen, der vil, ja. Hvis der er nogen, der vil have en syg DJ, så hyr DJ MDB. Og en syg dørmand. Det starter han altid med at være, så... Lige her. Ham lige har her. Så... Og Lille. Hvad? Jeg skal snart have banket af Fide. Det kommer du aldrig til. I skal lige sige, at ham og han skal nok også sandsynligvis med imod vennerne, selvom han ikke er min ven. Vi ses, Mikkel. Jeg kommer på mandag. Jeg skal lige have snottet ud. Så er I da simpelthen for næseblod. Hej. Hvad så? Nu er det ad. Så har du lige fået næse. Åh, fuck, du er blevet meget. Selvfølgelig må du tage et billede. Der fik jeg Chelsea-trøjen på. Kan du se det? Torres. Ham der, han er fandme sej. Blot ikke? Jo, det gør der. Hvor er I da hen? Hun har lige fået næseblod. Jeg møder, jeg tror jeg mødte 10 eller sådan noget. Fuck, det var lige, det var fandme remix. Med masker på. Ja. Hej Ida. Hun har fået næseblod. Ida, hun er mega sej. Tak. Hold da kæft. Hej med dig. Har du, vil du ikke hellere have Xbox? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Jo, jeg har fred. Er det ikke rouladefred? Ja, det er meget fred, ja. Hvad så fred? Det var dig, jeg snakkede med sidste gang, jeg var på Mikkel. Ja, du skal bare fortsætte god arbejde på YouTube. Du må lige snakke med din ven om det der med FIFA 12, for jeg savner ham sgu. Rund. Okay. Let's quick. Hvad så? Det er Klolle. Ja, ja. Hvad så, Klolle? Jeg glæder mig. Hvad der kan bams med? Ja. Altså. Åh, der kom lyset. Hvad så, Klolle? Gør det godt? Det går fint. Det går perfekt.
Hvad laver Ida? Ida, hun er simpelthen for lallig. Hun er lige for haft næseblod og nu... Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker for hende. Hvad sker der? Oh, shit! Quick! Det er så quick! Hvorfor? Sådan altså, det må du sgu lige undskylde. Det sker sgu nogle gange, ja. Det her. Jamen, ja. Den er sgu lidt ustabil. Ja, jeg var også lige i hvert fald bagover. Det gamle rum, så. Nå, troede du alle sammen var dine? Ja, jo, jo, jo. Jeg sidder bare og kigger i mapper. Hey, hvad så igen? Ej. Oh, shit! Shit. Fuck, jeg fandt dig! Fuck, en sej bams, mand. Det er anden gang, jeg møder jer, det er Kasper. Ja, selvfølgelig. Heel op. Det er Quack! Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig. Fed, fed. Hvad så? Åh, oh, der er ham der med bøgerne. Hej, bøger, mand. Så kommer han ind. Woo! Jeg har overlovet 2 gange. Ej, hej, Quack! Hvad så? Er du FCK-fan? Nej. Hey, Quack! Hey, Quack! Hey! Hvad så? Hej, hvad så? Går det godt? Hvad så? Jeg er FCK-fan. Du skal bare blive ved med, at du laver det mega godt. Hvad så? Hvad? Fuck, du er en taber. Jeg kunne godt genkende dit rum. Jeg tænkte nok. Så kunne man ikke trolle i det. Ej. Der er dans. Holy moly. Må jeg få den? En sej. Så det ser ud i forvejen. Hej. Det er bare mig i dag. Okay. Ja, yeah, det er Ida, mand. Ja, yeah, jeg har overtaget kanalen, og det er mig, der skriver alt på Facebook, så Fedt nok. Yeah. Hey, Ida, hvorfor laver du ikke en blog, der hedder Idas blog? Det ved jeg skam ikke. Men det kunne da lære måske. Ja, du kan spille Minecraft og sådan noget, ja, og spille jeg FIFA. Ja, jeg er syg til Minecraft, det må jeg bare. Jeg er bedre end Quack. Ida, nej. Ida! Ja, hej. Ja, det er på YouTube. Jeg kom til at skippe dig før. Det var ikke så smart. Jamen, du er ikke vildt i det, fordi der er så mange, der sidder og råber alt muligt, så. Ja. Nu fandt jeg det endelig igen, så det er jo... Fuck, det må være sjovt. Bare sidde, kom nu, Quick, kom nu. Nej, der var han! Ja, og så vandt jeg da fandme, det var fandme lejligt. Det er sjovt, folk, det skipper altid Quack. Det gør jeg. Ui, det er for en Quack. Har du set et spøgelse? Shit, man. Ja, hvad så? Jeg har faktisk spillet mod dig i en fodboldkamp. Har du det? Men vi ses. Fuck, hvor sygt, jeg mødte Quack. Mobile. Igen! Hej, dig der ligner. Bale. Hvem vil finde Krause? Jeg var endelig! Jeg var fandme over for tiden. Er du okay? Ja, er du okay? Ja. Jeg har faktisk mødt Krause. Jeg leder efter Krause. Det er fordi, at jeg overvejer at lave en YouTube-kanal. Spændende. Den vil jeg følge. Skal jeg gøre det? Hvis du kan altid prøve, og så se, hvordan det går. Han blev den nye, den nye tak, KSI. Tak. Altså, han overhalede. Tak for det, tak. Ja, med ny KSI. Tør du snot af i min gris? Nej. Jeg er glad. Nej. De er glade for at møde dig, Ida. Fuck, er det Ida? Oh shit. Shit, jammer. Kunne ikke jeg bedre end dig til FIFA? Ikke sige, du er bedre end mig til FIFA. Det er der ingen, der er. Jeg har vundet over ham. Det her er vi alle sammen.
Ej. Der er mange, der siger, at jeg ligner Bero. Ligner jeg Bero? Det er sgu da Bero. Fuck, det er Bero. Det er Bero. Ja, ja. I styrer 100%. 200%. Pattegrisen ruller ud. 5. 100% er det hele. Nå, men du må hygge dig. Søs. Shit, man. Du ser sgu da godt ud. Øj, tag mask på igen. Husk. Jeg har fucking brugt lang tid på at finde dig. Hold da ikke gæft. Nej. Har du ikke fundet ham endnu? Hvad så? Kan vi få lidt partymusik? Jo, jeg skal lige se, om jeg kan finde noget. Ja, nej, noget lidt. Ja. 1, 2, 3, 4. Tak for det. Det var fandme... Det var fandme flot, det der. Hvad så? Hvad så, Quack? Hvad så, Quack? Quack? Det er mig, Danny. Hey, Danny, hvad så? Prøv at se alle sammen. Det var ham, jeg spillede 1 million wager mod. Quack. Hvorfor tør du ikke en rematch? Fordi at det tør jeg ikke. Det tør jeg også godt. Jeg gider ikke. Ej, det er fordi, jeg har ikke nogen coins. Ej, hvor er du fattig jo. Jeg lavede lige 2 millioner pakåbning i går. Nå, jeg gav min coins væk. Væk, madame. Åh, det er dig igen. Hvordan går det med ryggen? 5 millioner. Hvordan går det med ryggen? Du ved godt, jeg har snakket med Krause 7 gange nu. Han er røvsur. Han jeg leder også efter Krause. Skal vi ikke mødes ved Åkanten? Jo, selvfølgelig. Jeg så her tidligere, men det virker mig helt. Ej, det var altså nederen. Hej! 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 Hej igen! Vi slutter videoen af nu. Så tusind tak, fordi I har set med. Husk at like, subscribe til min kanal. Jeg tror, at jeg vil takke af for den her gang, og så ses vi ellers ved Åkanten.